Velkommen til Oscar Smagsinspiration. I dag vil jeg præsentere for mulighederne i vores rødvinssauce. Vores rødvinssauce er lavet helt klassisk på ben, grøntsager, vand og krydderier, som så er reduceret ned. Vi laver en reduktion af rødvin, blander de to, og så har vi den færdige rødvinssauce. Nu vil jeg vise jer, hvordan man laver en morgelsauce ud af vores rødvinssauce. Man tager en lille smule smør, udblødte og godt skyllede morgler, så alle stenene er væk. Sorterer dem let i smøren. Her har jeg lavet en reduktion af portvin, timian og rødvin, som jeg nu vil tilsætte mine morgler. Koge op. Tilsætte min sauce. Og saucen er færdig. Velbekomme og god fornøjelse.